Ja. Så har valpene lige besøg igen. Det er dejligt, Tarzan. Det er dejligt. Hvor er din hale lover. Hej, Coco. Det er Elvis, der lige har besøg. Yeah. Hej, familie. Nyd sommeren. Nu behandler det også. Ja, de er da bare så nuttede. Ja, meget tillidsfulde. Ja, det er de. De er rigtig kælende. De er også lidt frække. Så lige om at flytte fingrene, så skal de nok stoppe med at bide. Det er godt, Nuka. Åh, det er godt, lille Coco. Det er dejligt. Hva? Der er krøller på halen i hvert fald. Det er virkelig. Så. Hey, lige på tur. Kom. Du kan. Åh, du kom fast. Åh, du kan. Kom. Hvor er I dygtige. Kom, Coco. Smutter du derover? Det er så også okay. Hvor du sitter pænt. Så, nu tante Lise er lige med ud også. Ja. Nå, er det Coco, du sidder med? Ja. Ja, hun er nuttet. Nå, sidder Tarzan så fint nede ved futterne. Ja. Og Coco, han ligger bare ned. Ja, hun ligger bare ned. Ja. Hun slapper bare af. Hun slapper bare af. Hej, Elvis. I vil være helt rolige nu. Wow, det var godt. Ja, så vil vi bare lige sige hej hej. Nu er der også ved at være faldet ro på. Og så siger Coco hej hej. Kan du filme Coco, Emily? Kom helt tæt på hende, så man lige kan se, hvor nuttet hun er. Hej hej, familie. Vi ses. Og så siger Tarzan hej, familie. Hej hej. Hun er så fin. Ja. Og så siger Elvis, hej hej familie, vi ses, hej Elvis. Det var godt, og så Nuka til sidst. Vi siger hej hej Nuka. Nuka! Ja, hej hej, vi ses. Og Lise. Ja, god sommer.